Der har indtil videre ikke været en eneste kandidat, man kan tage alvorlig. Alt for lidt kraft, intet i kæberne. Pej lige her engang. Har du tjekket fakta? Stemmer det hele? Lang erhvervserfaring, fleksibel og kan indsættes på flere områder. Du har udpræget kvalitetssans, elsker præcist arbejde og kan tage hurtigt, kraftigt og sikkert fast i enhver situation. Nå ja, og så virker du robust, og så bliver den da i det mindste ikke så tit syg. Okay, så er du den helt rigtige til vores team. Møller, du kan hente dine nye arbejdskolleger. Ja. Ja.